Velkommen tilbage til endnu en video. I dag kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt om min raceplan for 2023. Og jeg ved godt, at 2023 har nu været i gang i godt og vel et par måneder efterhånden. Men det er først nu her, at mine races de begynder sådan for alvor at dukke op i kalenderen. Så det var derfor, at jeg blev nødt til at lave den her video sådan lige lidt på falderæbet. Men sådan er det. Jeg lavede jo også en sidste år, hvor jeg havde lavet et fint PowerPoint. Det har jeg ikke i år. Jeg har lavet det i et Excel-ark, så hvis man bare kort vil have et overview over alle mine løb, så kan man se det sådan der, og så kan man gå videre, og ellers så kan man blive hængende, og så kommer jeg til at forklare lidt om de forskellige løb, og hvordan og hvorledes egentlig, og hvorfor lige det er det løb. Men i hvert fald, så er det det, vi skal igennem. Jeg flyver op i hjørnet nu, og så kan I se det, jeg sidder og kigger på, nemlig min raceplan for 2023. Det er altid en god anbefaling, eller i hvert fald for mig er det til jer, ligesom at sige, sæt jer ned, og så planlæg jeres år et år ad gangen. Hvad er det for nogle løb, I kunne tænke jer at løbe? Hvornår ligger de? Fordi det gør også, at det er lidt nemmere at strukturere i forhold til jeres træning. Man kan sige, man kan ikke stille op til hvert et løb og sige, nu skal jeg lave en PR. Det er simpelthen ikke realistisk. Man kan vælge nogle A-løb, man kan have nogle B-løb og nogle C-løb. Jeg har egentlig kun at gøre med A-løb, så hvilke løb kunne jeg tænke mig, at det her skal være min max performance. Det er dem, der er i løb. Alt andet, det er egentlig bare for sjov, kan man sige. Men i hvert fald, det eneste løb, jeg har løbet indtil videre, det er Say Sky Formula Race, hvor jeg løb i 45 minutter, og skulle se, hvor mange omgange jeg kunne komme på sådan en racerbane. Jeg løb med en gennemsnitstid på 3.10 hen over de her 13,7 km, tror jeg kom. Så det var en god slat, og der var også god fart på, det skal jeg siges. Det var indenfor, så det kan selvfølgelig også have lidt at gøre med det. Fordi det skulle måske have været lidt hårdt, jeg har også lige været syg. Det er lige meget. Så har vi Berlin Halvmarathon, der skulle have stået, at det var et A-løb. Det er selvfølgelig mit det, jeg har trænet til rigtig, rigtig længe nu. Og der kunne jeg godt tænke mig at komme ned på 1.11. En time og 11 minutter. Deromkring i hvert fald. Jeg vil jo gerne under, men man skal måske også være realistisk. Men det glæder jeg mig super meget til. Berlin Hall er jo en fantastisk rute, og der er simpelthen ikke noget der, der kan gøre, at jeg ikke kommer ind i en god tid. Måske hvis der er lidt vind. Temperaturen skal lige nå at blive lidt varmere, i stedet for de her minusgrader. Sidste år løb vi jo -2 grader. Jeg løb i split shorts og singlet. Det var eddermame en kold fornøjelse, så jeg håber ikke, det skal gentage sig selv. Men jeg kom ind i 1.12.29, så man kan sige, det var en fin tid. Hvis vi så går videre til april, så har jeg DM 10 km Aarhus, som sådan ligger og florerer lidt. Det var egentlig Bjarke, der gav en heads up, om det ikke var noget, jeg kunne tænke mig. Problemet er, at jeg har allerede billet til Strandvejen 5 km. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at se, hvor langt ned jeg kunne presse den her 5 km. Jeg har løbet 15.31. Jeg kunne godt tænke mig at se, om jeg kunne komme ned på 15.15 i hvert fald. Det er rigtig hårdt, og der er rigtig mange sekunder, der skal skæres af. Og når man løber så hurtigt helt derop, jamen så selv de små mindste justeringer, det kan altså være hårdt. Altså de bare 2 sekunder per kilometer, jamen, altså jeg kan ikke holde det. Det er simpelthen for hårdt. Så har vi ikke et løb, det er egentlig bare fordi jeg også har skrevet min ferie ind i her, så jeg kan se, at jeg ikke får planlagt et race og en ferie. Christine og jeg, vi skal til Gdansk, men det er noget helt andet. CPH Marathon, jeg har lovet mine to arbejdskollegaer, Hasse og Troels, at jeg gerne vil være med til at løbe CPH Marathon. Jeg har ikke købt billetten endnu, jeg har ikke rigtig sagt det så mange steder, lidt fordi jeg jo er lidt imod maraton. Altså det er jo faktisk ikke det, jeg gør mig i. Jeg har købt et par Alpha Flies, og de skal jo nok testes der, kan man sige. Det er jo egentlig derfor, at de kom hjem. Så det løber jeg nok 99% sikkerhed sammen med Hasse og Troels. Så hvorhen vi ligger, det har jeg absolut ingen idé om lige i øjeblikket. Vi skal i hvert fald et godt stykke under 3 timer. Det er helt sikkert. Men hvorhen? I don't know. Så har vi Royal Run, 10 km. Billetten den mangler godt nok stadig. Sidste år løb jeg 5 km, blev nummer 2. Det var selvfølgelig uden det helt store elitefelt, som man kan sige. Det var nok toppen af motionister, sub-eliteløbere, bunden af eliteløbere. Det er nok sådan, jeg vil kategorisere det felt som løb.
sidste år, uden overhovedet at nedgøre noget som helst. Det var rigtig gode løbere, inklusive mig selv selvfølgelig, som ligger der. Så det var super sjovt. Femmandsgruppe stikker afsted fra start af, og vi ligger og skiftes til at trække lidt, og til sidst går det for langsomt. Jeg lægger mig i front og trækker lidt, og det skulle jeg måske ikke have gjort, men jeg løber ikke taktisk, når jeg løber. Jeg løber kun med et formål, og det er selvfølgelig at lave den hurtigst mulige tid. Så skal jeg ligge i læ og vente og løbe lidt langsommere for at få en spurt? Ellers tak. Det bliver nej tak. Så hellere træk og så tab en anden plads, men har lavet en PR. Every day, every day. Så har jeg et triathlonstævne sammen med Christine og Jakob, altså Christines svoger. Og det er flugten til Valpsund. Det er en kvart Ironman, som vi skal lave. Og det er simpelthen bare for sjov. Broløbet, der har jeg billet igen. Det er med mine arbejdskollegaer Hasse og Troels, og sådan set faktisk også min chef Lars, som skal over at løbe broløbet. Vi skal simpelthen løbe over Storebælt, og det bliver meget sjovt at prøve. Igen, det her det er et oplevelsesløb. Jeg regner ikke med PR. Jo, måske hvis jeg har medvind, kan det måske gå an, men så har jeg ikke lyst til at tælle det med, simpelthen. Så har Christine og jeg snakket lidt om, at vi skal lave en halv Ironman igen. Christine vil gerne have kamp til stregen, og hun siger, at hun kan slå mig i en halv Ironman, og jamen, challenge accepted, har jeg sagt. Så vi skal lave Køge Jernmand, one on one, head against head, eller hvad man skal sige, Christine og jeg. Vi skal i hvert fald ud i en battle. Så det bliver meget sjovt. Jeg håber, jeg kan give en kamp til stregen, og ikke bare falder af med det samme. Ja, så igen besøg for Jylland. Det gør vi os ikke så meget i. August har vi et triathlonstævne. Ikke lige nogen idé om, hvad det skal være, men vi ved, at der kunne vi godt tænke os, at der ligger et eller andet tri-stævne der. Så har vi lige noget Paris-filihut, vi skal ud og udforske. Jeg har aldrig sådan rigtig været i Paris, så det skal vi selvfølgelig. Igen, det har ikke en skid med løb at gøre. Jo, andet end vi skal løbe derovre, men der er ikke noget race. Vi skipper hurtigt over. DHL-stafetten, det årlige festivities for virksomheder, det skal vi selvfølgelig deltage i. I år er det faktisk Troels og mig selv, der står for at arrangere det ude for Arbejdernes Landsbank. Så indtil videre tror jeg, vi har bestilt for noget, der ligner 95.000. Så det er også meget sjovt at arbejde med den størrelses regninger. Forhåbentlig så er det en dag mig selv, der betaler den. I don't know, det kunne i hvert fald være meget sjovt. Altså at have sin egen virksomhed. Ja, you get it. Så har vi Sorø Sø rundt. Det er egentlig fordi Hasse, min arbejdskollega, han bor nede i Sorø. Og jeg tror ikke, vi fik... Jo, Sorø Sø, det var det eneste løb, vi ikke fik løbet sidste år af de tre Sorø-løb, der er. Der er Sorø efterskoleløb, 10 km, 5 og 10 km. Så er der Sorø byløb, 5 og 10 km. Jeg tror faktisk også, der er halvmaraton. Og så er der Sorø Sø rundt, så man kan lave sådan en hattrick, hvis man tager dem alle sammen. Vi skal så kun tage Sorø Sø rundt. Billetten, den mangler, den er ikke købt endnu. Så skal vi på 3 ugers ferie, Christine og jeg. Dog er vi lidt i tvivl om, hvorvidt det skal være USA eller Bali, men en af de steder bliver det. Jeg har jo været i Thailand, så det der med, om vi skulle til Bali, det er sådan et, jeg kunne bare godt tænke mig at komme til Bali, men jeg har selvfølgelig været i Thailand, så måske USA er sjovere. Det er ferie, det er ikke løb, vi skipper. Emitageløbet. Der købte jeg faktisk dagen efter, fordi man fik 50% eller sådan noget på sin billet, hvis man købte igen. Det kunne jeg godt tænke mig. Jeg kunne også godt tænke mig at træne målrettet hen imod lige netop imitageløbet. Så trailløb, bakkeløb, bakkespurter, laktat, tærskeltræning. Altså det er sådan nogle træninger, vi skal ud og have en del af op imod det løb. Jeg kunne godt tænke mig at se. Hvor højt op kan jeg komme? Kan jeg lige æde lidt placeringer fra sidste år? Det synes jeg faktisk er et sjovt løb, også fordi der er rigtig mange. Nu går vi ind i off-season-sæsonen. Altså, vi har løbet vores løb, så er der selvfølgelig godt nok lige CPH Half, men den ligger der i september godt nok. Den er ikke på. Den ligger også lidt og vipper CPH Half, men uanset hvad, så er der rigtig mange, både eliteløbere og sub-eliteløbere, som tager til imitageløbet, ligesom det er bare en god tradition. Så derfor så får man et rigtig godt billede af, hvorhen man ligger i forhold til den danske top. Det er et meget godt signalement, synes jeg, at sammenligne sig selv med i imitageløbet. Og så ved jeg godt, det er med bakker og sådan noget, men igen, form er form. Så kan du præstere, eller kan du ikke præstere? Det er derfor, jeg synes, den ligger her som en lille ære hos mig.
Så er der sydkystløbet. Igen, det er et teamarrangement ude fra arbejdet. Så der skal vi ned og løbe i Sorø. Ikke Sorø, sydkystløbet. Det var det, jeg skulle have sagt. Det er en 10 km. Så er der noget ferie, Fuerteventura, det er noget løb, så er der Malaga Halvmarathon, vi sidder og overvejer, om vi skal løbe igen. Vi var nede og løb det sidste år i december. Det var en meget god måde at komme ned og få 18-20 graders varme på, og så samtidig løbe et halvmarathon. What's not to like? Så har jeg en lille tradition, som jeg prøver sådan at få ind under huden. Det er det her med at løbe 24,12 km den 24. 12. Det er sådan lidt sjovt, og jeg tror ikke, det jeg ved ikke, hvor det kom fra. Jeg tror, det florerede en del på Instagram sidste år, og det kunne jeg sgu egentlig godt tænke mig at være en del af. Jeg synes, det er meget sjovt, at man lige løber 24 km, eller 24,12 km den 24. 12. Det er bare sjovt. Så er der nytårsløbet. Jeg skal lige finde ud af, om det er Spartas nytårsløb derinde 10 km, 5 km, eller hvorvidt vi løber over i FIF og tager noget sammen med dem. Uanset hvad, så bliver det igen for sjov. Hvis vi skal summere op, så vil jeg sige, at fokusområderne selvfølgelig har ligget på Berlin halvmarathon. Strandvejen 5 km, den kommer simpelthen bare til at køre på min halvmarathonform. Jeg kommer ikke til at lave specielt meget 5 km specifik træning. Derudover så kunne det selvfølgelig være sjovt at lave noget hurtigt til Royal Run 10 km. Og så er der imitageløbet, som er sådan min fokusområder. Alt derimellem, kan man sige, er egentlig bare for sjov. Så det er simpelthen min raceplan for 2023, og det er, hvad jeg har i støbeskeen. Hvis du har nogle løb, som du synes, jeg enten bør undersøge, fordi jeg skal løbe dem, eller egentlig bare et løb, jeg skal løbe, så skriv en kommentar, fordi at, som I kan se, så er der rimelig mange frie felter, og der kan man sagtens proppe et løb ind. Det er jo nærmest ingen skam at tage til alle mulige løb. Tværtimod, det kan bare fastholde en motivation. Så skål, og tusind tak, fordi I så med. Husk like videoen, subscribe til kanalen, og så ses vi næste gang. Hej.